Bare ikke, du får 35 minutter i benene i dag. Hvordan er det at komme ud og spille kamp frem for at rende og træne hele tiden? Ja, det er dejligt. Dejligt at komme ud og mærke bolden og komme i kamp. Det er det, vi spiller for, så det var dejligt. Og det var nogle gode minutter. 1-1 mod Sønderjysk, som lige rykker i Superligaen. Det føler jeg er mere end godkendt. Det var dejligt. Det var dejligt at være i kamp igen. Det ene er hård træning her i preseason, men noget andet er, det er at få prøvet at spille det på store bane og mod en anden modstander, vi ikke lige træner med så dagligt. Så det var dejligt at få minutter i benene og få prøvet nogle af de ting, vi har trænet på de første 2 uger. 14 dage har vi tilbragt på træningsbanen nu. En hel masse løb har vi set. Nu er det en anden form for løb, når det er mod modstander. Hvad tænker du om det? Altså, det er jo altid sjovt at løbe efter bolden, end det er at løbe uden bolden. Det har været rigtig hårdt. 2 uger rigtig hårdt, masser løb. Så det er bare at spille lidt konkurrence og spille noget bold, og det er derfor, vi er her. Så det var en rigtig god test i dag, og vi får et rigtig godt resultat. Der er stadig mere end en måned til sæsonstart, så der er meget, der skal bygges på. Hvor står I som hold nu, ser du? Jeg føler, at det går fremad. Selvfølgelig, vi er jo sådan nogenlunde nyt hold. Der er mange, der er gået, og nye ansigter og unge spillere, så det handler om at ryste os sammen. Men jeg føler, at det går i en god retning. Og vi skal i hvert fald nok være der fysisk, det er en ting, der er ikke sikkert. Vind 70 minutter i benene til holdet. 1-1 mod Sønderjysk. Hvad tænker du om kampen og præstationen? Jamen altså, jeg synes, at vi spiller en OK kamp. Der er mange facetter af spil, hvor vi mangler rigtig meget endnu. Og det arbejder vi selvfølgelig med at bygge ovenpå. Altså, jeg vil gerne have været bedre i vores presspil. Men for at vi skal blive bedre i det, er det også vigtigt, at vi har en defensiv struktur, så vi ikke bare lukker mål ind hele tiden. Så derfor har vi ikke trænet det meget, men vi har trænet det lidt, og så prøver vi på hele tiden at putte presset på samtidig med. Og der er faktisk god tid til at bygge på, kan man sige. Der er over en måned til sæsonstart, så hvor de første 14 dage kan ligesom fornemme på spillerne, der handler meget om at løbe, så hvad er det, der skal bygges på nu her? Jamen, vi skal stadigvæk løbe, for vi skal stadigvæk i form, fordi vi har et lag, hvor vi virkelig skal have lagt ovenpå, så det skal vi. Og så skal vi have lavet en struktur i vores spil, både på når vi har bolden og når de har bolden. Og så vil vi rigtig, rigtig gerne blive endnu skarpere. Selvom vi skabte et par chancer i dag, så skal vi være endnu skarpere på de her offensive omstillinger, så det kan blive et våben for os. Så det er offensiven, der kommer til at fylde i de kommende uger i de 2 sidste træningskampe inden sæsonstart? Nej, det er både offensiv og defensiv. Og, fordi vores presspil er ekstremt vigtigt for, at vi kan komme til at lykkes med de andre ting.